Det, man kan gøre for at gøre det lettere at høre til et virtuelt møde, det er blandt andet at have fokus på, at der kun er én, der snakker ad gangen, og sørge for, at det er kun den, der snakker, der har sin mikrofon tændt, så man ikke bliver generet af noget unødvendigt støj. Desuden så kan det være vigtigt at have fokus på, at den, der taler, har sit kamera tændt, så man har mulighed for at støtte sig til noget visuelt. Selvom man gør de her ting, så kan det stadig være svært som høreapparatsbruger at høre ordentligt til de her møder alene ud af, fra lyden fra computeren. Og der kan det altså være nødvendigt, at man gør noget ekstra. Og det kan for eksempel være, at man kobler en ekstern højtaler til sin computer, eller benytter sig af nogle hovedtelefoner med store kopper. Det er ikke altid det her med højtaler og hovedtelefoner, det kan fungere i praksis af forskellige årsager. Og i så fald så kan det være en god idé at kigge på mulighederne for høretekniske hjælpemidler i stedet, som sørger for, at lyden fra computeren bliver sendt direkte op i høreapparaterne for den mest optimale lyd. Det kan fx være ved hjælp af et hjælpemiddel, der er koblet til med Bluetooth til computeren, som man så kan bære rundt om halsen. Eller det kan være et hjælpemiddel, som kobles til computeren via jackstick, som igen sørger for at streame lyden direkte op i høreapparaterne. Nogle af de her høreapparater, hvor det er mulighed for at koble sig direkte til f.eks. en iPad for direkte streaming, men i de fleste tilfælde, der vil det være mere optimalt at benytte sig af et ekstra høreteknisk hjælpemiddel som bindeled til computeren. Som erhvervsaktiv så kan det være særlig relevant med et hjælpemiddel til de her virtuelle møder, da man kan have en høj mødeaktivitet med mange lange møder i løbet af ugen. For at få fat i så et hjælpemiddel, der er det faktisk typisk noget, man kan søge gennem jobcentret. Og der kan man godt tage kontakt til sin lokale hørekonsulent, som så kan hjælpe med at lave en udredning og afprøvning i samarbejde med jobcentret. Eller man kan også tage kontakt til jobcentret direkte, så vurderer de, om der er behov for, at man bliver henvist til en lokal hørekonsulent for yderligere hjælp. Man behøver ikke at være bange for at benytte sig af de høretekniske hjælpemidler, da det kan være en rigtig stor hjælp for mange, og det er typisk slet ikke så besværligt at bruge, som man umiddelbart tror.